Husk nu, at du faktisk er i stand til at mærke præcist, hvad du har brug for, og hvordan du håndterer dit liv med de udfordringer, som er i det. Du er faktisk i stand til at hjælpe dig selv, og du er også i stand til at kunne differentiere imellem, hvad der er dine egentlige behov, og hvornår du tilpasser dig lidt for meget. Du er i stand til at tage af din krop og lytte til den, og mærke præcist, hvad det er, den siger til dig. Og når du har gået for meget på kompromis med dens behov, og hvornår du faktisk gør noget, som er rigtig godt for den. Og du er klar over, hvordan du navigerer i dit liv for at få den bedste livsoplevelse. Og du er også godt klar over, at det der med at gemme dig, eller ikke ligesom komme ud med det, du skal i dit liv, det er heller ikke vejen frem. Og skulle du nogensinde blive i tvivl om noget som helst, eller omkring, hvordan du hjælper dig selv ud af en sygdomsperiode, eller en stress, eller en depression, men det kan være i det hele taget en værre situation eller en relation, så kan du altid booke en tid her hos mig, og jeg elsker at hjælpe og stille min bevidsthed til rådighed og prøve at hjælpe dig med at mærke ind i, hvad det er, det handler om for dig. Og lige hjælpe dig med at tune tilbage ind i din følsomhed til dig selv. Både til din krop, til dit hjerte, til dine egentlige behov. Og husk, vi er hele tiden på rejse, og vi er hele tiden under forvandling og forandring, og det er alle andre også. Så det er ikke kun nemt. Men du ved godt, at du kan. Du kan alt, hvad du skal kunne. Der er ikke noget ekstra, du skal lære. Det, jeg hjælper med, det er at hjælpe dig med at mærke derind, hvor du ved, hvor du selv ved det. Det er den største power, det er den største tilfredsstillelse. Det er selv at kunne mærke sig selv. Og faktisk også at ture tage valg derfra. Så det er også noget med mod, som jeg kan hjælpe dig med. Så hvis du har brug for det, så sig til. Jeg er her i mit studie på Christianshavn i Dronningsgade 54. Du kan se mere på min hjemmeside, louisedissing.dk.